Så må jeg på vej hjem. Fuck, jeg keder mig, mand. Det har været en kedelig tur. Jeg ved ikke, at det er en underlig video, men jeg keder mig bare lidt. Der går to lige ved siden af mit hus. Næsten. Okay. Jeg ser min hund siger vov. Jeg gider ikke tage min hjelm med. Det var spød. Hej, Charlie. Hej. Kom ikke. Dygtig. Sophie, kom. Det var spød. Kom. Sophie, kom. Når hun bliver glad, så hoster hun. Eller siger atchiv. Pudsigt. Nu klør hun sig. Og til det kløen eller et eller andet. Yeah. Sophie. Kan du slikke på mit kamera? Sophie. Se der. Sophie. Se her. Sophie, kom nu. Se Sophie. Okay, det var slut herfra.